Det mest ekstreme, vi har lavet, det er situationen, hvor lyset vekselvirker med 2D-materialer, der er kun et atom tyndt. Og der er vi virkelig på grænsen af, hvad der er kendt viden og hvad vi forstår med afsæt i vores klassiske teorier. I SDU'en nanooptik, der er vi drevet af en nysgerrighed på at forstå, hvordan lys vekselvirker med nanostrukturer. Og vi er virkelig drevet af en nysgerrighed på at forstå de her systemer, men selvfølgelig også med et håb om, at vi kan tilvejebringe ny erkendelse, der kan danne grundlag for fremtidig teknologi. Den her, den skulle i princippet have samme form. Så lige nu, der har både EU og store internationale industrigiganter enorm fokus på, kan man sige, næste generation af kvanteteknologier. Og for vores ståsted, der ser vi nogle enorme muligheder for at bringe nanooptik til anvendelse inden for blandt andet informationsprocessering, det vil sige alt, der har med computer og kommunikation at gøre, men også inden for områder som sensorer. Den forskning, vi bedriver, det er, hvad kan man sige, hvor man skubber det til den ekstreme grænse, hvor man begynder at ligesom stille spørgsmål til, hvor god er den klassiske beskrivelse i virkeligheden af de fænomener, vi kan studere i vores laboratorier. Og det, vi begynder at ane, det er, at der er effekter, der ligesom rækker ud over den klassiske beskrivelse, hvor man er nødt til at gå helt tilbage til ting, som for eksempel Niels Bohr har lavet i forhold til at beskrive ultrasmå systemer og de kvantemekaniske effekter, der kommer med det. Og det er jo sådan set interessant, fordi det er jo både skubber hegnspændene for, hvad kan vi beskrive med vores klassiske teorier, og det vil sige, det har også betydning for de klassiske teknologier, hvor langt kan man bringe dem, men vi begynder også at ane nye fænomener, hvad kan man sige, på den anden side af den grænse, og det er måske der, det virkelig bliver spændende, det er der, de nye paradigmer er, og det er der, hvor det er svært at spå om fremtiden. Det er super spændende, det er utrolig motiverende. Jeg er både ingeniør og fysiker, men det pirrer virkelig min nysgerrighed at få lov til at kigge på den anden side af hvad tekstbøgerne beskriver, og være med til at ligesom være den, der skriver de nye kapitler, som vi formodentlig kommer til at tilføje, i takt med, at vi kan udforske mindre og mindre systemer.